Dette er en film om EU's institutioner. De 4 hovedinstitutioner: Kommissionen, Parlamentet, Ministerrådet, EU-domstolene. Kommissionen er en slags regering. Det er kommissionen, der udarbejder lovforslag og sender dem videre til parlamentet. Hvis lovforslaget bliver vedtaget i parlamentet, er det kommissionens opgave at føre lovforslaget eller loven ud til befolkningen. EU-kommissionen er sammensat af 28 kommissærer fra hvert EU-land. Hver kommissær har deres eget specifikke område, som de har fået tildelt af formanden. Formanden bliver udnævnt af det europæiske råd. Rådet udpeger også de andre kommissærer sammen med den udnævnte formand. Og Europaparlamentet skal godkende de udnævnte kommissærer, også formanden. Parlamentet kan afskedige kommissionen. Kommissionen repræsenterer og varetager EU's samlede interesser. Den fører tilsyn med og gennemfører EU's politikker ved at fremlægge forslag til ny lovgivning fra parlamentet og rådet, forvalte EU's budget og tildele støtte, håndhæve EU-lovgivning, repræsentere EU internationalt, f.eks. ved at forhandle aftaler mellem EU og andre lande. Kommissionen skal desuden sørge for, at beslutningen bliver ført ud i livet. Parlamentets opgaver sker i samarbejde med Ministerrådet. Parlamentet rådgiver og vedtager EU's budget, samt kontrollerer Europakommissionen. Parlamentet har medbestemmelse, men i sidste ende er det Ministerrådet, der tager de endelige beslutninger. Europaparlamentet er en af de helt centrale institutioner i EU. Det er en folkevalgt forsamling, ligesom Folketinget i Danmark. Parlamentet arbejder tæt sammen med Ministerrådet og Europakommissionen om de store linjer i EU's politik. Europaparlamentet består af folkevalgte politikere fra alle EU-medlemslande. Parlamentet er med til at vedtage EU's love og budget. Parlamentet har 751 medlemmer, inklusiv en formand, som er hovedposten. Ministerrådet sikrer medlemslandene indflydelse på den politik, der vedtages i EU. Beslutningsprocedurerne i rådet er indrettet således, at der både tages hensyn til små og store lande. Ministerrådet er med til at vedtage EU's love og budget. Selvom Ministerrådet på mange områder træffer beslutninger ved et såkaldt kvalificeret flertal, er der tradition for, at man forsøger at forhandle sig frem til enighed mellem alle lande. Hovedparten af EU's lovgivning skal godkendes af Ministerrådet. Lovgivningen i EU vedtages af landets ministre. Ministerrådet er EU's mest magtfulde institution, især når stats- og regeringscheferne mødes under navnet Det Europæiske Råd. Rådet består af en minister fra hvert land, i alt 28 ministre. Rådet varierer alt efter hvilket politisk emne, der skal diskuteres. Rådet har i samarbejde med parlamentet et mindre udvalg, hvor de forhandler og diskuterer politiske emner. EU-domstolen dømmer i sager, der omhandler EU-ret. Domstolen skal sikre, at EU's regler bliver anvendt ens i alle medlemslandene. Derudover skal den sikre, at EU-retten overholdes. Da det er domstolens opgave at fortolke med lovgivernes og traktatens formål, vil den ofte være tilbøjet til at tolke i retning af mere europæisk integration. Derfor har domstolen på nogle områder virket som en drivkraft for mere europæisk samarbejde. EU-domstolen holder til i Luxembourg. Domstolen har spillet en vigtig rolle i udviklingen af det europæiske samarbejde. EU's domstole består af domstolen, retten og et antal specialdomstole. Rettens afgørelse kan ankes til domstolen. EU-domstolen har 28 dommere, en fra hvert medlemsland, og 9 generelle advokater. Dommerne udnævnes løbende af medlemslandets regering for 6 år ad gangen og kan genudnævnes. Domstolen er organiseret i afdelinger med enten 3 eller 5 dommere og den store afdeling, som består af 15 dommere. Alle beslutningsprocesser i EU starter med et nyt lovforslag i kommissionen. Det er deres opgave at lave de nye lovforslag og sende dem videre til parlamentet. I parlamentet bringes de nye love til diskussion, hvor de folkevalgte politikere fra de 28 medlemslande kan komme med deres mening. Dernæst sendes lovene videre til Ministerrådet, hvor ministrene diskuterer emnet og vedtager lovene. Men inden lovene vedtages, vil der også blive diskuteret i udvalgene, som består af en mindre udgave af parlamentet og Ministerrådet.
Når nye love er blevet vedtaget af ministerrådet, er det kommissionens opgave at udføre og administrere lovene. Det demokratiske underskud er en problemstilling i EU, som dækker over, at EU ikke har samme folkelige accept og deltagelse, som folkestyret har i mange nationalstater. Der kan nævnes flere forskellige problematikker. EU kan være kompliceret at forstå og har lav interesse, og der er ikke den samme mediedækning som nationalstaternes parlament. Dermed bliver EU et slags fjerndemokrati nede i Bruxelles. EU's parlament har på en række områder ikke samme indflydelse som ministerrådet. De nationale parlamenter har ringe mulighed for at deltage og kontrollere deres egne folk i EU, men mange lande har dog af samme grund et EU-udvalg. Kommissionen vedtager nogle gange love gennem deres såkaldte forvaltningskomiteer, fordi parlamentet og ministerrådet kun har lavet rammerne for en lov.